Fingerspilsøvelsen arpeggio 1, og vi har fokus på højre hånd, og vi spiller først en forøvelse, tommel, pegefinger, langfinger og så ringfinger. Og det gør vi på forskellige akkorder af mål, men vi tager kun de her to fingre. Skift fra A-mål til en C. Og lad os skift fra A-mål til en A. Til en C. Til en B7. Helt tiden det samme i højre hånd. A-mål. A-dur. C-dur. B7. Ja, det var fingerspilsøvelse arpeggio 1, hvor vi bryder en akkord. Vi har en A-mål akkord, og i stedet for at spille, så spiller vi. Vi bryder akkorden op, så det bliver en brudt akkord, som er arpeggio. Og hermed afslutter vi arpeggio 1, fingerspil 1. Fingerspilsøvelse nummer 2, arpeggio 2. Den starter også med et forspil, sådan en forøvelse. Hvor vi siger tommel. Tommelfinger. Og så er det på anden streng. Langfingeren, og på første streng er det tredje finger, som er ringfingeren, og så på tredje streng er det pegefingeren. Men hvis jeg skal være helt korrekt inden for klassisk fingerspil, så er det jo P, M, A, I, P, M, A, I. Og det spiller vi på en A-mål akkord. A-dur-akkord, en C-akkord og en B7-akkord. Nu starter forfra. Først forspil. A-mål. A-dur. C. B7. Fortsætter lidt hurtigere. B7. A-mål. A-dur. C. B7. Så fingerspilsøvelse 2, arpeggio 2.